Hvor vi griner det i morgen, mand. Jeg tror ikke, jeg kan være snart. Og nu var vi efter 1993, så kom vi i 1994, og har været her siden. Hun er død, ikke? Ja. Og så skulle jeg måske lige, nu vi er ved årstallene, sige, at i år er det jo altså danserne. Med fin nære. 15 år Eller roulette, eller hvad fanden. Party! Skål! Jeg har drukket ikke vildt meget, mand. Hvad laver du? Er der nogen i himlen? Tager vi lige nummer. Jeg tager lige nummer, ja. Og det er nummer. Okay, så. Okay. Det var meget mod din vilje. Alligevel fik du ram på mig. Det værste at være den efterladte, når nogen rejser deres vej. Og selvom du er væk for altid, så vil jeg ikke græde mere. Jeg vil lade som om du lever, og har det ikke godt nok, der hvor du er. Fucking fjes, mand. Men er der nogen i himlen, der kan elske dig lige så meget som jeg gjorde? Og nogen der får mig til at grine lige så meget som jeg. Jeg håber bare du har det godt deroppe, og de andre de kan se hvor dejlig du er. Håber bare at du når det, alt det du ikke nåede her. Har du fået dine vinger, sidder de nu godt nok? Og kan du flyve rundt i luften med de andre i din flok? Og jeg ved at du er optaget i det store englekor. Yeah, yeah. Og jeg sminger endnu smukkere, end vi har hørt her på vores jord. Okay, det er nu forfærdeligt der, mand. Men er der nogen i himlen, der kan elske dig Er du lige en, jeg kender? lige så meget som jeg gjorde? Nogen der får dig til at grine lige så meget som jeg. Håber bare at det går deroppe, og gennem den næse, man de kan se hvor dejlig du er. Håber bare at du når det, Det er nok dårligt, det her, mand. alt det du ikke nåede her. Yeah. Se de positive sider. De har ingen fjender mere. Kan du videre nederlag, findes bare ingen der. Du har lige fået kreppet ansigtet. Sætte op, da du blev ydmyg af folk, der ingenting forstod. Du ville have, at jeg skulle tilgive, og jeg prøver at gøre det nu. Men er der nogen i himlen, der kan elske dig lige så meget som jeg gjorde? Griner lige så meget som jeg.
Og de andre, de kan se, hvor dejlig du er. Håber bare, at du når det. Alt det du ikke nåede her, er ikke noget her. Du kan æde dig selv. Nej, må lade. Okay. Ej, den film